Hej. I dag der vil jeg fremføre en af de digte, som jeg selv har skrevet. Og det vil jeg, fordi at jeg føler, at lige nu er en tid, hvor vi bliver tvunget til at kigge indad og kigge på de ting, som vi skal give slip på, også selvom det gør ondt. Så her kommer det. Jeg håber, I tager godt imod det. Selvom jeg nyder sommerens lyksalighed, husker jeg nu, hvorfor jeg gang på gang må visne for at dø. Jeg lader mig falde fra hinanden, falde ud af den, falde i søvn. Jeg må give slip på det, der var, for jeg igen har hænderne fri til at gribe ud. Det, som siver ud gennem fingrene på os, har ikke været meningsløst. Det, som vi holdt så godt fast på, skulle måske blot lære os at give slip. Jeg løsner grebet, lader mig falde. Jeg ved, at når jeg om lidt lander hårdt, vil slaget i min krop give genlyd i hele mit væsen. Smertesignalerne vil alle forbinde sig til min hjerne, og det vil udløse så stor intensitet, at noget nyt vil skabes. Som et lysbrag, som et big bang. Jeg må dø for at fødes på ny. For først når jeg fødes på ny, kan jeg åbne mine nye øjne. Kan jeg vågne med større følsomhed? Kan jeg leve mit nyt liv? Tak. Jeg håber, I nød det. Hej.